Hej alle sammen, velkommen til denne video. I dag går vi med min hund. Johnny! Ja, jeg skal lige gemme selv på. Så er vi ude at gå. Han er vant til, at der er en kat derhenne, så derfor kiggede han derhen, når vi gik ud af døren. Ja. Solen er på vej ned. Det er ikke hver dag, det er så lyst der. Nu går jeg også lidt tidligt med ham, så ja. Og i morgen i skolen, så skal jeg lave en køkkenhave i noget, der hedder Friluftsliv. Jeg ved ikke, om nogen af jer har haft det før, men ja, jeg har det i hvert fald. Men ja. Ja, så sker der jo ikke så meget her lige for tiden. Så ja. Jeg ved ikke, om det er en dårlig vinkel. Det er måske bedre en vinkel. Men det er sådan lidt noget i min arm. Ja. Ja. Så går jeg lidt i det her område, og lige om lidt til pause og lige optagelsen, fordi jeg må nok ikke filme herhen. Så ja. Vi ses, når jeg er omkring her igen. Ja, så er jeg nogenlunde omkring, hvor jeg var før. Her. Så ja, men der er jo ikke så meget at tale om, udover hvad jeg sådan skal og sådan noget. Om nogle par måneder kommer der en video om mig, der er på Kreta, sammen med mine 2 forældre. Ja, det er også. Der findes også kun 2 forældre i. Og min søster. Så ja, når vi er der, så kommer der nogle par videoer af strand og muligvis restaurant eller sådan noget, jeg ved det ikke. Jeg ryster lidt, fordi jeg går og sådan holder på en stang lige nu, så ja, der er min hund. Lige der igen. Men jeg vil nok spørge min friluftslivslærer, om jeg må filme nogle ting til jer. Nej, jeg kommer ikke til at blive vist ansigter ud over mine, selvfølgelig. Mine. Jeg har kun et ansigt jo. Så ja, det er jo egentlig bare det, der kommer til at ske i morgen, hvis jeg må få lov. Og så er jeg også i gang med at redigere en video af mig, der læser en bog. Det er Miu Min Miu, kapitel 1. Som I så kan bruge som lydbog, eller hvad man kalder det, ikke? Jeg tror kun den kommer til at vare måske 15 minutter eller sådan noget. Så ja. Han ved, at vi skal hjem, så nu går han ikke og trækker mere. Og så lige når jeg siger det, så begynder han at gå foran her igen. Fordi at han ikke kan lide at blive sådan. Han kan ikke lide noget ting, bliver sagt, som ikke passer. Men ja, vi ses.